Okay, der er fart på. Ja, forbi kolonihaven. Det gør de. De går op på vippen nu. Op på vippen. Nej. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over vippen. Ja, tak. Ja, de klarer den. De klarer den. Nej. Det er i gang. Ja, faster på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vippen. Ja, de gør så. Nej. Ned. Cyklen er ned. Okay, god fart over bunken. Forbi kolonihaven. Ja. Vippen. Ja tak. Op og ring.